Kæft, som jeg lige skulle stå op med. Sender lige på min Xbox 360 Slim. 250 GB model. Som I kan se, ret og pakken lige der. Oh shit, yeah man. Signing in. Nu skal I se, hvor for eksempel når I ser nogle YouTube-videoer, I ved. Og I ved det der, når I ser nogle sange, for eksempel fra YouTube, så er det der VEVO ved siden af nedenunder i bunden af musikken, du ved. Det har jeg på min Xbox. Som en location, for eksempel det her VEVO. Jeg har også YouTube, standard, TMZ, Music.tv, iHeartRadio, det er noget for sådan noget stations, du ved, det hører radio og alt muligt. Der er rap, hip-hop, pop, jazz, fuck nu ellers, hvad det skal være, du ved, der er alt, du ved. MSN, BC, det er for news og alt muligt pis. Dailymotion, det er også for noget, der kommer mere, der kommer også live TV snart. Jeg tror det er februar, jeg tror det er i efteråret, det kommer. Det kommer her i hvert fald snart, her for at høre. Det bliver godt nok. Nu tænder jeg lidt det her. Det er ligesom det samme, hvis jeg nu var på en computer og hørte de sange, men jeg har det sgu bare på Xbox. Jeg gider ikke bruge min tid, du ved, gå på computeren, gå på YouTube, bare søge musik. Prøv at se, som I kan se, det er mig. Perkeren lige der. Jeg gider sgu ikke at lave en account, fuck det. Okay. For eksempel, vi går ind i artist, for eksempel, og så kommer alle artists, der findes, for eksempel Pitbull, han har 77 videoer, Rihanna har 61, for eksempel Lil Wayne har 116, oh my fucking god. Så hvis jeg bare vil høre en, så trykker jeg kan bare gøre det, tryk kryds, så afspiller alle hans 116, eller jeg kan også bare gøre sådan, hvad for en sang skal jeg vælge? Bare tryk, jeg vil se alle, så bare vælge en, for eksempel. Der er mange, der står 20 videoer, du går bare, det bliver om til 40, bare vent til 40, der kommer mere og mere, men den som jeg skal høre, det er bare den. Du trykker bare afspil, du har den, fuck, det er så færdigt. Så for du går ind på YouTube, og så siger den, hvad næste video det bliver. Så det er sgu godt nok, altså. It's high quality, high def, you know, HD. You get this at HD quality, and look at his body. Cash money. This is real high definition. Look, man, the quality is shining, you know, from here. I mean, I don't know how the quality is going to be on the phone, but it shines like, I don't know, it's like 1080p or something. Not 720p, but 1080p. But on P's, it was just a sample.